og velkommen til Ankernyt. Jeg hedder Anne Søndergaard og er chefredaktør på bloggen. Går på 6. semester Sundhedsfremme, forebyggelse og formidling. Hej, jeg hedder Anne-Christine Nedergaard, er redaktør på Ankernyt, går på 6. semester Sundhedsfremme, forebyggelse og formidling. Ankernyt er Ankerhus' nyoprettet online nyhedsblog, hvor du som studerende har mulighed for at gå ind og dele din viden og debattere med dine medstuderende. På Ankernyt finder du information om redaktionen, om de studerendes råd og om festudvalget. Derudover har du mulighed for at læse om studielivet her på Ankerhus, om begivenheder i relation til ernæring og sundhed. Som en del af redaktionen har man til opgave at tage kontakt til andre og gennemlæse indlæg. Man er med til at sørge for, at hjemmesiden er præsentabel og opdateret. Redaktionen har altid brug for nye medlemmer, og vi håber, det er noget nye, som gamle studerende har lyst til at være en del af. Alt du skal gøre er at kontakte en af os eller skrive en mail til ankernyt@ucj.dk. Du finder også oplysningerne i bunden af hjemmesiden. Husk, at du kan altid holde dig opdateret på Ankernyt. Håber vi ses.